BabyDan Gate2Go. Gate2Go fra BabyDan er et letvægtsgitter, som nemt pakkes med i bagagen. Når rejsemålet er nået, monteres rejsegitteret hurtigt på det ønskede sted, uden brug af skruer og værktøj. Som en ekstra sikkerhedsdetalje er Gate2Go forsynet med en indikatorfunktion, der viser, om det er korrekt monteret i den pågældende åbning. Gate2Go passer i åbningen fra 71 til 92 cm. Gate2Go er fremstillet af kraftigt nylon og har et solidt trådnet.